Hej alle sammen, velkommen tilbage til den store gård. Vi har fået nogle flere æg. Vi har ikke en hel palle fuld, og det har han jo utrykkeligt givet udtryk for oppe i købmanden. Han vil have hele paller, og han vil ikke helst ikke have en af gangen. Hvis jeg kom op med en, så kunne han måske godt lige tilgive mig det. Men nu går der ikke længe, så er der faktisk en hel palle mere. Og vi har jo John Deere'en stående med vores dejlige nye vogn, som vi forhåbentlig skal bruge, når vi har været op og hente finten. Og den står heroppe på loftet. Der er lige en vogn, der er spændt på den, der er fuld af baller, så dem skal vi have smidt af. Og jeg overvejede lidt, om jeg skulle stable dem, men jeg tror, at vi har så travl en dag i dag, at det måske ikke giver så god mening at gå i gang med at stable baller lige nu. Det er måske bedre at lige gøre det en dag. Jeg synes, jeg har bedre tid til det. Så der er en vej, og det er at smide over i en bunk. Og hvis der er nogen, der ryger ud foran, hvor at jeg kan komme til at bakke hen over dem, så må jeg jo lige have dem fjernet. Men jeg kan ikke huske, hvor mange baller der i virkeligheden var. Men der var der ikke omkring en 20-30. 30 var der. Nu kan jeg huske det. Jeg byttede med 30. Og det er ikke noget, der tager frygtelig lang tid, tror jeg ikke. Fordi de bliver egentlig liggende ret fint derovre. Så om det kan betale sig at gå i gang med at stable dem bagefter, det ved jeg i virkeligheden ikke. Det eneste problem, det kunne give, det var sådan set, når jeg begynder at samle baller, når vi engang får høstet. Når vi kræver så lige for at funde os en gang med mig i tasker. Eller også en ny, men det tror jeg simpelthen ikke, vi har penge til. Så tror jeg dem jo stakket i stakker med, jeg tror måske, at det er en 14 stykker, der kan ligge i sådan en ballestabler. Og dem vil jeg jo sådan set køre herop med frontlæsser. Det blev meget nemmere at skal hente sådan en bunke ud på marken, eller sådan et bundt, kan man faktisk godt sige. Det var da grov som de dyr dernede, de larmer. Jeg har lige tjekket, der er masser af foder dernede, og der er vand, og der er alt muligt. Og det er ikke fordi, der er en, der har kælvet eller noget, fordi så er det jo typisk, at det giver larm i stallen, når der kommer en kalv. Så lige hvorfor de gør det, det ved jeg faktisk ikke. Det kan være, det er fordi, de hører, jeg roder rundt heroppe med halm, så vil de bare gerne have noget lækkert nyt foder. Men det får de altså ikke, for at det gamle, det sådan set egentlig er ved at være spist op. Det fylder faktisk egentlig ret meget. Jeg kan lige så godt lige tage de sidste her, mens jeg står heroppe. Sådan. Og vi fik ikke smidt nogen herom. Nej. Det gjorde vi ikke. Nu skal vi ud med den, og så skal vi have sat vores ballespyd af, og så skal vi ned og have sat skovlen på dernede. Og så skal vi i gang med at læse noget ensilage. Det er jo sådan set egentlig heldigt, at der ikke er så frygtelig høje sider på, fordi så er der chance for, at jeg kan se, hvor jeg egentlig rammer hen. Jeg synes egentlig, at jeg kørte sådan nogenlunde lige herinde, men jeg skal da bakke en lille smule skæv for at komme ud. Jeg kan helt forstå, men det er nu lige meget. Om jeg kan det nu, se om jeg kan bakke ned ad den rampe her. Sikkert det lige, det er meget smalt. Det kan godt være, at vi måske skulle se, om vi kunne finde os noget andet at køre herop med. Det er lige snart hjulene på vognen er gået forbi plankeværket dernede, så kan jeg egentlig godt se, om jeg kan få den vreden rundt her og der. Ja, så går den lige ned ad kanten der, det er der så ikke lige noget at gøre ved. Sådan der! Uha! Ja, det kræver altså en noget mindre læsser at køre derop. Sådan vi kan vognen, den sætter vi egentlig bare lige herude ved siden af. Og vi nu alligevel at stå af med slangerne og af med vognen, og så skal vi over og have vores ballespyd af. Den sætter vi egentlig bare ind på plads, hvis vi kan komme til for John Deere. Det tror jeg altså godt, vi kan. Var det ikke noget med, den stod herovre i bunden et eller andet sted? Tror jeg, det var. Nu får vi lige stoppet derind, og så skoven. Den står allerede over ved installationen, så jeg skal lige over have pillet noget plastik af. Der, så står den i hvert fald godt langt inden. Og tilbage igen. Og så over til vores
skovl. Der kan være omkring 1000 liter i, så det er jo rent faktisk mange skovlfuld, jeg skal have skovlet op. Sådan der, så skal vi lige ud, og så får jeg lige pille plastik af, og så jeg lige husker at holde lidt tættere på næste gang. Men jeg er tilbage om et øjeblik, når jeg har fået høvet noget af det her af. Sådan der, så fik jeg høvet plastik i dag. Så skal vi op i venten igen. Og jeg lukker lige døren, fordi jeg skal jo formentlig over til kanten på et tidspunkt. Og så vil det være lidt træls at have en dør til at stå åben. Det ved vi jo alle sammen kan give noget bøvl, hvis jeg ikke lige får den lukket og ikke kommer ordentligt udenom. Så nu er det, det gælder om at ramme vognen. Nej, ramme ned i vognen. Jeg skal ikke ramme en ny vogn. Jamen, det får jeg nok gjort på et tidspunkt. Det tror jeg altså, at jeg kommer til at lave en mindre skramme eller en bue. Og vi skal have en skovlfuld med i. Og prisen for det er faktisk cirka den samme stadigvæk. Men jeg har aftalt med ham op på biogasset, at han... selvfølgelig kører op og henter det der. Fordi det er faktisk ikke nede ved biogasanlæg, jeg skal læse det af. De kører op og henter det med lastbil. Og så når han kører ned og fylder det i dernede, så er det selvfølgelig den pris, jeg får for det. Men han sagde, at det er nok cirka de 270, som vi snakkede om, per 1000 liter. Det kunne sådan set egentlig godt være, at jeg skulle købe en større skovl. Det kunne være, at jeg lige skulle drøne ned til forhandleren på et tidspunkt, og så lige høre ham ad, om han... går ud fra, at fenten den har en hydraulikpump, der er stærk nok til at løfte en skov, der måske endda bare kunne være det dobbelte i, fordi det her, det er... der ligger nok 65 skovlfuld herinde, kunne jeg forestille mig. Og over i den anden derovre ligger der jo endnu mere. Det var sådan set kun 4 skovlfuld, og... ja, så kan der jo ligge en 5-6 skovlfuld mere i vognen. Det vil jeg gå ud fra, at det kan. Og jeg tror, når jeg lige har tippet det her af, så tror jeg lige, at jeg fylder vognen, og så må vi jo op og have det læsset af. Så tror jeg lige, at jeg tager en lille smule og smider op på toppen af det, jeg har fyldt i. Tror jeg, at den er ved at være fuld. Nej, en hel skovlfuld, det tror jeg nok ikke, jeg fylder i. Det blev måske lige rigeligt, men der kan lige lægge en anelse henne i bagenden af henne. Nubber vi lige der. Sådan der, så tror jeg, det er fint. Jeg kan godt køre ind og parkere den her igen, og så lige fylde skoven, så den er klar til næste læs. Sådan der, så kan vi åbne døren og slukke for traktoren. Så skal vi over og køre med vores dejlige nye vogn. Jeg kan ordentligt købe til den vogn bagpå, ikke lige at jeg kan se, at det skulle være en kæmpe fordel, men det kan jeg gøre, hvis det er nødvendigt. Vi starter op, og så får vi lige lukket døren. Sådan. Og det skulle jo være ret enkelt at køre ned forbi markerne hernede, og så kommer jeg egentlig bagvejen derop, i stedet for at køre ned og ud på landevejen. Jeg tror egentlig, jeg kan køre det meste af turen her på min små grusveje. Eller markveje. Kan man faktisk egentlig også godt kalde det. Jeg vil nu køre lige ud her, så svinger med rundt til højre. Så egentlig bare fortsætter, så tror jeg, jeg kommer helt op til var det skrædderen, der boede heroppe? Det tror jeg, det var. Og i hvert fald heroppe, jeg hentede mine brakpusser. Og når vi kommer herop, så skal vi til venstre. Og så er det med at holde øje, fordi jeg ved ikke lige, hvordan gården den ser ud, eller ikke gården. Der står et par siloer derinde, og så er der en masse tom plads. Det er smidt en hel masse på, men vi skal se, om vi ikke kan få det her lagt ind. Det kan jeg i hvert fald besked på.
Ah, det er også et tungt læs for min John Deere, men det gik egentlig også lidt stejl op der, synes jeg. Og så skal vi egentlig bare lige helt herover, så vi lige kan få vognen med rundt og ud og kigge, om der kommer nogen. Det gør. Ja. Så skal vi holde øje med, hvor vi skal ind henne. Vi må være hernede et sted. Det er jo derinde, jeg hentede brakpusserne. Det har jeg ikke fået gjort ret meget ved den grund der. Var der ikke et eller andet med, der skulle bygges noget der? Det tror jeg faktisk, det var. Det må være her. Jeg hælder lige blink. Hvis der kører nogen bagved, det tror jeg altså, der gør. Der kører lige nøjagtigt en der. Ja, så skal vi se, om vi kan få det bakket derind. Og vi skulle helst gerne have alle læsene ind og lægge. Sådan. Prøver vi. Bakker rigeligt over i den ene side. Til at starte med, fordi jeg skal jo nok have omkring 5 læs her ind og lægge. Og det var i hvert fald det første. Hvor højt er det til loft? Der er rigeligt højt, ser det ud til. Det var læs nummer 1. Jeg tror, jeg skal køre 4 gange mere, faktisk. Men det her, det er da til at overkomme. Og der er jo for cirka lidt under en tredjedel. Jeg tror, hvis jeg skulle regne ud, så ville jeg sige en tredjedel af 12.000. Så der er vel for knap 4.000 per læs. Og med 5 læs, så er det jo 20.000, vi får for det, hvis vi er heldige. Det håber vi, at vi er. Vi kommer til at stå og mangle nogle penge. Fordi jeg har ingen majtasker, og det skal jeg have. Jeg har en mark, som jeg selv skal høste. Fordi jeg tror ikke, at det vil være rentabelt at købe et skærebord til både majs og det hele. Og måske nok, at jeg skal koncentrere mig om de almindelige afgrøder, og så må jeg lege mig frem til at få høstet majs. Eller så må jeg lige spørge Janad, hvad han lige skal have for det. Så vil jeg egentlig hellere betale ham for det, hvis han har tid til det, frem for at jeg skal til at lege maskinstationen udefra. Og så går jeg og gør ham en anden tjeneste, for han plejer at være rigtig flink med priserne. Nå, det var læs nummer 1. Jeg går ud fra, at jeg skal køre 4 læs mere. Så det tager jo nok det meste af formiddagen, så det vil jeg jo selvfølgelig gøre. Og så vender jeg tilbage, når vi er ved at være færdige med at køre ind til læs. Intoxicating your energy. First time in so long you felt the heat. Evaporating your bindings. Move like the sunlight. Darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the, move like the, move like the sunlight. Darkness can't hold. Move like
Sådan, sidste skovlfuld. Så tror jeg, vi har ramt omkring de 60.000, jeg gættede på. Får vi lige at se. Nu skal vi lige have det her til at være der. Det er altså sikker på, at det kan. Sådan. Det tog også hele formiddagen, faktisk. Og så lidt mere til. Men pyntenværm, den her, den kan vi egentlig bare lige sidde her. Jeg skinner her, det fejlet ud alligevel herinde, fordi det er... Alle de mudder og spor der, dem skal vi selvfølgelig lige have fjernet. Skal vi lige have den startet op. Lukker døren. Sådan der. Så skal vi egentlig bare ned med det. Hvad har vi? 10.500 plus... 54. Det er 64 og 5. Det er 60.905. Sådan hurtigt hovedregnet. Ja, det må det være. Det er det, vi har med. Nej, det har vi ikke med. Vi har 10.500 med her. Men vi har 60.905 i alt. Af 4 hele læs gange 12.600 liter. Nej, jeg skal nok... Han regner det jo nok ud derop. Det kan være, at der er en lille smule spild, når han henter det, og det kommer jeg jo selvfølgelig nok til at betale, men... Ja, det kunne være, at han kunne få det hele op, jo. Det ligger derinde på betongulv, så det skulle ikke være de store problemer i det. Og prisen for 60.000 liter... Den er... nok ikke 20.000. Jeg tror, vi ligger i nærheden af 18-19 stykker, håber jeg. Så kommer vi op på et beløb, hvor vi måske kan begynde at gå som efter en majetaske, som vi selvfølgelig skal bruge på et tidspunkt. Sådan til venstre her. Der kommer ingen. Så kører vi. Nå, det var godt at få det ordnet. Så skal vi hjem og have sat en slåmaskine på. Eller en skårlægger. Der er også mange, der kalder det, men... slåmaskine, det er det jo sådan set egentlig også. Ind her for sidste gang i dag. Det kunne godt være, at de måske skulle tage at få jævnt lidt heroppe. Så får vi lige bakket godt over i den ene side, tror jeg. Herover, der ligger der ikke så frygtelig meget. Jeg ved ikke, om der er andre, der skal have noget ind heroppe, men de er nødt til lige at komme op og få sådan nogenlunde styr på, hvor meget jeg har smidt heroppe, inden de i hvert fald fylder op med alle mulige andres. Jeg burde faktisk køre ned til forhandleren og spørge ham, om han har en lidt større skovl til... En silage, det kunne egentlig også være, hvis vi får sat en større skovl på, at vi rent faktisk nok er nødt til at sætte den væk bagpå. Fordi det var 60 skovlfuld. Og lidt mere til. Det kunne måske være, at fænden den kan løfte en skovl, der kan være cirka det dobbelte. Så er vi dernede på 30 skovlfuld for at få tømt lige netop. Den ensilagebunker. For den anden derovre, den håber jeg, at jeg kan lave en aftale med biogasanlægget om, at de selv kommer op og henter. Ellers så kan det godt være, at det bliver en hele aftens forestilling, hvis jeg skal i gang med at køre 12.600 liter over i gangen. Det er... hvad er det? Det er 15
læstrøjer og 160 skovlefugle. Det giver alligevel også en lang dag, kan vi godt påstå. Og vi skal se, om vi kan finde et godt sted at sætte vores vogn, om den kan komme ind og stå. Hvor den kan, den kan lige forløbe, så kan den stå inde ved siden af vores fodermixervogn. Og der står ikke noget inde. Så kan vi egentlig bare tage John Deere'en til at slå græs med. Og det er den græsmark, der ligger herude på venstre hånd, når vi kommer op igennem gårdspladsen, jeg har tænkt mig at slå. Den skal vi have pløjet om. Den skal vi have plantet noget hvede eller noget byg i. Vi kan få noget foder til hønsene, og så vi kan få noget strø i. Det er jo fint herinde. Sådan der. Så får vi lige åbent døren. Hopper vi ud, og vi må have slangerne pillet af. Der. Sådan der. Og vores slåmaskine, den står derhenne. Det synes jeg, jeg kan huske, den gør. Herinde et andet sted. Jo, den står hernede. Helt perfekt sted, den står. Så ser jeg, om jeg lige kan få den ud, uden at ramme noget, jeg ikke skal ramme. Det ville da være en fordel. Nu skal jeg passe på de der stolper der. Så på med den. Langerne og en PTO. Sådan. Så vi jo lige nøjagtigt være. Så kan vi egentlig lige så godt få lukket døren med det samme. Jamen, vi kan få den her trukken ud. Det kunne vi da. Den kan altså også kun lige gå ind. Det kunne være, at jeg skulle finde et bedre sted til. Når jeg tror, vi kører om og starter heromme. På den side her. Og det er jo faktisk anden slet, vi tager på den mark her. I kan se, at jeg har heller ikke gjort alverden ud af at fjerne udbrud eller noget. Det har jeg ikke, men det er jo selvfølgelig fordi, at jeg ved, at den skal pløjes om. Og der er ingen grund til at gøre så frygtelig meget ud af det. Ellers en dejlig græsmark, en fin størrelse, som giver en hel masse. At have græs i den vil jo være helt perfekt, men jeg synes faktisk, at jeg hellere vil have en almindelig afgrøde i form af en kornsort. Fordi græs, det skal slås, og så skal det rives sammen, og så skal det egentlig bare hentes og samles op. En kornmark, den kræver altså lige en lille smule mere pasning. Så vil jeg hellere bare køre ud på marken her ved siden af gården, frem for at skal til at køre helt ned i den anden ende af alle mine marker for at så noget korn, fordi jeg kunne egentlig godt tage en af markerne, eller tage begge markerne, der ligger ned i den anden ende dernede. Men jeg synes bare, det er meget belejligt, at der er græs på dem. Simpelthen for at undgå at køre alt for meget. Og det her, det laver vi hø af. Det kørende. Nu har vi fået hentet halm. Så kommer vi nok formentlig til at mangle noget hø. Og hvis vi ikke gør det, så har jeg jo hø liggende, som jeg kan sælge af til en, der står og mangler. Hvilket jo også er helt perfekt, for det giver nogle penge i kassen. Og vi tager en runde med herude i yderkanten, inden vi vender om og kører den anden vej. Så har jeg kørt tre omgange rundt om stykket, så må ikke, at det er nok, det jeg kan vende på nede i enderne, det tror jeg, det er. Sådan det der, det går bare rigtig fint. Det er altså en super, super god skårlægger, jeg har fået købt mig. Og 22 i timen, det er bare med at køre så stærkt, som man overhovedet magter. Og så stærkt, som den overhovedet magter at klippe det, fordi det duer jo ikke, at den springer over noget. Derfor synes jeg egentlig, 22 er en passende hastighed, og marken den er jo ret jævn. Så det gør ikke mig noget, at vi egentlig kunne køre noget stærkere, men lige være sikker på, at vi får det klippet rigtigt. Ja. Når jeg kommer op forbi maskinhusen hop, så vender jeg selvfølgelig om, og så tager jeg yderomgangen. Og så begynder jeg at køre frem og tilbage. Eller tager de lange træk. Det kan være, at jeg bare bliver ved med at køre rundt og rundt, men hvor jeg ikke slår i forjæret.
Den bliver lidt ligegyldig, når nu hele det skal vendes til hø, og så skal det rives ordentligt sammen bagefter alligevel. Det vil ikke betyde så frygtelig meget, hvordan jeg lige kører. Vi får en kilo ud af det, uanset hvordan vi bærer os ad. Nå, så kan jeg lige hæve forlæggeren, og så kan jeg lige få vendt om hernede. Få den sænket igen og få den til at passe sådan nogenlunde ud i kanten af marken. Ja, der er jo også ingen grund til at køre helt derover. Så klipper vi. Ah, der klipper vi jo godt nok tæt på. Det er lige meget. Jeg skal nok se, om jeg ikke kan få det hævet frem med riven, når vi kan have det revet sammen, når efter det er blevet vendt med høvenderen. Jeg kører den her omgang færdig. Så begynder jeg at køre de lange træk op og ned over fra den side, vi kommer over imod nu. Det vil være mest praktisk, synes jeg. Og så inden vi ser os om, så er den mark her helt færdig slået. I wish you didn't mean it. Under attack, running far, far away. And I'd rather keep my distance from you. You don't gotta lie to me to get through. Push and pull me off into the deep. Endless pretend that nothing ever happened on that night. Så er vi ved at være færdige. Vi er en enkelt gang op her, og så tror jeg, at den enkelte gang mere ned, så tror jeg, vi er ved at være der. Op med den. Rundt. Jeg tror ikke, at den kan gabe over det sidste her, men vi skal heroppe alligevel, så det kan egentlig være lidt lige meget, om den kan tage det hele på én gang, eller om den ikke kan. Det var en lille bitte kile. Sådan kan vi lige hæve den igen, så er der lidt her. Ja, der. Sådan, og så er der lige lidt her over bagved. Det var det sidste. Og op med skorlæggeren. Så kan vi lige få lukket for PTO'en. Og så kan vi lige få den pakket sammen. Så fik vi det gjort. Og det var egentlig rart. Fordi nu er vi jo sådan set allerede i gang med at klargøre marken til en ny afgrøde. I form af at nu skal vi have det vendt, når det lige har lagt lidt. Når vi har vendt det en enkelt gang, så skal det lige vendes en gang mere, og så tror jeg, at det er ved at være klar til at få presset de høballer. Den her bukset her ind igen. Prøv at få den ud. Må den ikke, det går. Det gør det. Sådan, så får vi lige åbent. Jeg lige have den pillet af. Så har vi lige slangerne og petroen og får liftarmene. Af. Sådan. Så kan vi godt køre over og sætte den her. Så kan vi egentlig køre ind for en gang skyld. Prøv at vi snart skulle have gang i den planklipper der. Men jeg synes faktisk, at vores markarbejde er en lille smule mere vigtig end at få slået græs ud i forstpladsen herude. Det kan vi. Ej, det er ikke så pænt. Det kunne være, at det skulle haves helt op og så måske lægges noget grus i. Det har jeg jo talt om før, men det er jo voldsomt dyrt. Når vi skal have skoven kørt over, så sætter jeg lige en pallegaffel på. Den starter op. Og så tror jeg, at vi tager en tur ned til forhandleren.
og lige at høre ham ad, om han ikke lige har noget grisefoder, vi kan få. Og høre ham ad, om han har nogen rigtig god idé til en majtasker, der lige vil passe til vores gård. Og den kan vi lige sætte der. Vi kan egentlig bare bakke lidt og så op og have fat i gaflerne heroppe. Prøver vi lige der. Nu skal vi lige lukke døren, for nu skal vi lige ned til forhandleren med mad. Og dem kan vi egentlig godt sænke. Enten så skal de være op, eller så skal de være nede. Jeg kører altså med dem nede. Jeg vil helst ikke køre med noget hængende og flageren helt op i luften. Når vi lige kommer herned, så tror jeg lige, at jeg vil lige kigge på min sojabønnemark, fordi i løbet af en 3 måneder vil jeg gætte på. Så det er cirka den tid, jeg har til at finde en majetasker i. Jeg vil bare lige holder her og åbner. Så kan vi lige rende hen og kigge. De kommer altså flot. Det gør de. Jeg skulle måske have haft det her udpløjt med, men det kan være, at vi gør det næste gang. Jamen, de begynder faktisk allerede at blomstre. Og der er mange blomster på. Så det skal nok give et rigtig godt udbytte. Og det er helt perfekt. Jeg kan lige være nede i den anden ende af marken, men jeg tror altså, at det er cirka det samme dernede. Jeg kan ikke se, hvorfor det ikke skulle være det. Jeg kan lukke døren igen. Og sådan der. Ned til forhandleren og bruge nogle penge, og så skal vi lige have en pal grisefod med hjem. Måske jeg tager en vogn med, og så købe 2 paller, men nu nubber vi lige en enkelt. Til at starte med. Kommer ingen. Lysten er begyndt at klompe noget i gearkassen, når jeg skifter. Så hver snart skal have skiftet olie på gearkassen. Det burde ikke være nødvendigt. Nå, det skal jeg heller ikke spekulere så meget over. Kører sådan set fint. Jeg har ikke kørt så meget, men den har også været udsat for lidt af hver, kan man faktisk godt sige. Så er vi ved at være her. Så vi lige blinket ind. Kommer ingen der. Der er heller ikke nogen, der er ved at overhale. Vi kan godt køre ind. Så. Får vi lige stoppet. Vi kan egentlig lige så godt slukke, tror jeg. Fordi at, de plejer jo altid gerne at vil finde en palle frem. Så det prøver vi lige at se, om de ikke også vil i dag. Så fik vi købt en big bag, faktisk. Han havde ikke flere af de paller. Så vi må prøve at se, om vi ikke kan få den der bakset hjem. Så skulle jeg have haft en vogn med, for jeg er ikke helt vild med at køre med sådan en sæk, der dingler ude på vejen. Hvis jeg nu tager den med den højre gaffel, så hænger den der indad, det mindste. Vi går lidt ned her, så jeg ser noget derude. Sådan. Så lige få den sænket ned mod jorden. Jeg kan... der. Sådan, så er det bare at køre lige så stille hjem. Den vejer alligevel og noget. Ja, jeg er slet ikke så vild med. Og det er der ikke så meget at gøre ved. Vi må bruge, hvad vi har at gøre med. Der kommer ingen derhenne. Så er vi på vej hjem, og jeg tror, jeg kører direkte hen og fodrer dem med det samme. Så kan de nemlig lige klare sig i noget tid endnu. Og det er vigtigt, fordi i løbet af, de skal, ikke fordi de skal fedes op, men i løbet af et par måneder, der tror jeg faktisk, at vi får gris igen. Så de skal jo selvfølgelig have noget at stå imod med, og der kommer nye grise til. Så ind her. Kommer ingen foran. Ingen bagved. Så drejer vi. Sådan der. Det var godt.
Det er den mur der, den ja, nu ved jeg godt, det kræver nok en masse penge. Det kunne jeg sådan set godt tænke mig at få fjernet. Det kunne jeg faktisk egentlig godt med de fleste af de mure, der er heroppe af. Fordi det gør bare, det havde bare været rar, hvis det havde været åbent ud til græsmarken noget. Hvis jeg altså vælger at beholde den som græsmark også, det er ikke sikkert, at jeg gør det. Den kan vi egentlig også slå i løbet af kort tid. Om jeg så lige skal pløje den om og få så den anden afgrøde i, og så simpelthen bare beholde de to græsmarker, vi har stående nede bagved. Det kan godt være, at jeg vælger at gøre det i stedet for. Så skal vi lige have den henover. Trut. Sådan der. Så kan vi lige gå ud og se. Masser af foder. Mega godt. Og en masse af strøelse har de også. Så det er dejligt. Det var ikke så frygtelig længe, inden vi skal prøve at over at kigge på, om vi måske skal have fat i noget til at køre mælk i. Det skal vi ikke over at kigge på. Det skulle jeg egentlig have snakket med forhandleren om. Han ville prøve at se, hvad han kunne finde af skovl, der var større end den, jeg har. Han tog ikke at love noget. Og så snakkede vi lidt om mig, tærskere. Og jeg nævnte over for ham, at hvis jeg er heldig, så har jeg 100.000. Ikke lige at bruge på majtasker, men i det hele taget, når vi har fået lidt fra vores ensilage og kommet i gang med at få lavet nogle baller, vi måske kan sælge. Ikke lige over for den mark af, for der tror jeg, vi gemmer de fleste af dem, men det må vi lige prøve at se, hvordan det lige hænger sammen. Hvorfor jeg går her, hvor jeg skal herover. Men han synes, jeg skulle kigge i maskinbladet for at finde noget, fordi han sagde, får ikke noget for 100.000 ned af mig. Han har slet ikke så gamle maskiner, der gør, at han kan sælge noget til 100.000 og så give noget garanti på det. Vi skal have slået noget græs. Jeg kunne selvfølgelig vælge at køre ind på stykket derinde, men jeg tror egentlig, jeg vil prøve at slå noget her rundt om hækken, for lige at se om, hvordan det kommer til at se ud. Det kunne egentlig være lidt sjovt at se, om jeg kunne få det her lige så pænt, som det andet, jeg har slået. Så simpelthen bare tage noget her rundt ved min slagsesil. Jeg tror altså, det bliver ret så pænt. Det er jeg ikke helt sikker på. Så derfor er det lige et forsøg for at se, om det kan betale sig at slå hele gårdspladsen. Det bliver da i hvert fald kort. Jeg vil hilse at sige. Jeg har vendt rundt igen, og så kan vi lige tage det her hen i midten. Jeg kan jo lige tage det, der ligger op imellem. Kiloerne og langt som de kan. Det er helt utroligt, den han kører så stærk og slår græs samtidig, synes jeg. Det er ret hård. Ej, jeg kan slet ikke styre den med den fart der, så jeg er nok nødt til at prøve at se, om jeg ikke kan køre en lille smule langsommere, mens jeg slår i hvert fald. Eller i hvert fald at vende rundt. Det er der, man sagtens lige kan blive revet en lille smule rundt. Nå, så kan vi prøve at egentlig bare prøve at tage noget af det, der er lige her. For at se, om det vil hjælpe noget at slå det, eller om det egentlig bare vil være lidt spild af tid. Men selvfølgelig, hvis skoven den bliver pænere, så vil det jo altid hjælpe at slå det. Men det er uden at bare skrive, som fylder alt for meget. Ind til hækken. Uden at ramme den alt for meget. Det blev faktisk rigtig godt det her. Det jeg tror faktisk, at jeg måske skulle gå en lille smule op i, hvordan gårdspladsen den ser ud. Det her, det fungerer helt perfekt. Vi har det her med.
Der er også lige en tot herinde mod... Ja, jeg kan sådan set egentlig også tage noget af det herinde, tror jeg. Jeg kan sådan set bare lige passe på blomsten, når jeg kommer herover. Over i, ej, over imellem træerne derovre, der kører jeg altså ikke over. Det vil tage frygtelig lang tid, at køre derovre og begynde at slå. Men jeg tror egentlig ikke, det tager så lang tid, som jeg egentlig havde frygtet at slå hele forårspladsen. Det kunne måske godt regne med at kunne tage nogle dage, men det kører altså ret hurtigt, mens den slår, så det er jo rigtig godt. Man er ret hurtigt på, ja, kører faktisk så stærkt, jeg ikke engang kan nå at dreje med. Det skal ikke blive helt så godt. Men det går derudad. Men det kommer jo desværre bare igen, så jeg er nødt til at finde på et eller andet. Der ikke koster så frygtelig mange penge. Og få lagt. Måske noget slakker. Det er ikke meget slakker, det koster, men jeg kan forestille mig, at det er et affaldsprodukt, så det er nok ikke fordi, at det koster så frygtelig meget at få lagt ud. Det græsset her, det bliver jo liggende, det den sprøjter ud, for den kan godt være, den bioklipper, men så meget bioklip er der så heller ikke i den, at den simpelthen skjuler det hele. Eller at det... Jo, det ville den gøre, hvis jeg kørte ud på græsset kun, men... kører jeg jo sådan set også ude i jord. Der er jo klar, at man kan se græsset. Vi kan slå lidt herhen foran, så ser jeg, at der går ud nu, når siloen den er tom. Men det skulle vi måske have gjort, inden vi er i gang med at tømme. Og vi kan lige tage det sidste her. Klokken den bliver ret hurtigt mange. Jeg bliver hurtigt grebet af, at skal køre og slå græs. Og jeg kommer også heldig i dag, kan jeg lige hilse at sige. Det er sådan set heller ikke den store betydning, bare jeg ikke laver dem ude på marken, når jeg sår, når jeg høster, når jeg slår græs. Det er jo penge lige ud af vinduet, hver gang der kommer en helligdag. Sådan, det blev det faktisk allerede meget pænere af. Så vender vi det en enkelt gang mere herovre. Vi tager lidt her, og så tager det der. Jeg har lyst til at slå det hele, men det går nok ikke. Lige på den. Lukket og hævet. Pak den ind på plads igen. Jeg har nemlig lige nøjagtigt fået den plads herinde. Sådan. Lugter simpelthen varm, sådan en ny plæneklipper, når man lige får den startet op. Det vil den nok gøre i noget tid. Nå. Det er sådan set også ligegyldigt. Jeg afventer selvfølgelig, at biogassen får regnet sammen, hvor meget jeg skal have. For må ikke, at hvis jeg er heldig, så er det omkring det der mellem 18 og 20.000. Jeg får for det installage, jeg har kørt op, og så glæder jeg mig bare endnu mere til, at jeg skal have det der overkørt op, fordi det er jo 2,5 gange oveni, så... Og så tror jeg måske, at jeg bruger ballerne nede bagved til køerne. Et par ensilageballer, jeg har stående dernede, fordi vi når måske endda at ensilere en gang mere i år. Hjerten, den skal vi have sat for høvænder, men det bliver ikke nu, vi gør det. Fordi klokken den er ved at være mange. Vi må gerne holde tidlig fyraften en gang imellem. Og gården, den er jo allerede blevet... den ser lidt rodet ud nu, fordi det hele ikke er slået, men det er faktisk egentlig slået fint. Nok om det. Vi når ikke mere i dag, fordi nu er det fyraften. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.